det, Simone? Ja! Men det var jo ikke sådan et toilet, hun havde regnet med. Når du åbner der, der kommer garanteret både rotter og mus og alt muligt op af det der. Jeg åbner ikke ned til det der. Jo, mor, det er mig, der skal Der tisse. skal jeg lægge flere måneder gammel lort. Mor, Jeg brækker mig. Ikke for noget, vel? Kan jeg ikke tisse derinde? Så løfter jeg så lige, og det skulle jeg aldrig have gjort. Fordi for det første, den lugt, der kom op, det var en ting, men for det andet, det var jo faktisk fyldt. Skal jeg så virkelig tisse, og jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, mor? Så gør det sådan her. Og så løft det der og lad være at kigge. Du skal ikke sætte dig på det. Nej. Du skal stå sådan her. Ja, godt nok en virkelig grænse, jeg skal overskride, når jeg skal gøre det her. Ja, så skal du. Du skal jo ikke tisse i bukserne. Ej, det kan jeg altså bare ikke lide, det her, fordi jeg ved bare, der er Du må bare ikke rette ryggen helt op. Jeg kan ikke lide det her nu. Simone skatter. Ja, og så fjerner du først den der sidste øjeblik. Du skal ikke kigge ned i den. Okay? Ja. Nej, du må ikke lukke døren. Nej, jeg skal nok blive her. Du må ikke lukke døren, det bliver mørkt. Nej, det bliver mørkt. Jeg holder den her. Kom så. Fjern det der bræt. Nej. Og det ender med, at hun hopper ind og stiller sig op og skal have bukserne ned og det hele, og så er hun lige ved at skvatte. Fjern det bræt. Nej, det gør du selv. Lad være at kigge i det. Bare tis. Tisser jeg? Rammer jeg? Du tisser ikke endnu. Ja, du rammer. Bare tis. Det var simpelthen så overskridende. Det var simpelthen grænseoverskridende. Du ramte ikke toilettet med papiret. Jo, jeg gjorde. Nej, det ligger der på brættet. Okay. Jeg har lige tisset ind i det skur. Shit, mand. Jeg har lige tisset ind i det skur der. Det er da så sejt, Simone. Prøv at se, der var ikke nogen æderkopper eller noget.